Nå, mine 2 døtre. I skal fri til prinsen. Ej, juhu, skal vi virkelig det? Må vi få en hest? Ja, I får en hver. Afsted med jer. Hej hej. Hej hej, mor. Klausine. Hej mor, må jeg også gerne fri til prinsen? Det må du gerne, men du får ikke en hest. Du er alt for klodset. Hej hej. I var det så bare hyggeligt, vi må fri til prinsen. Det synes jeg er mega sjovt. Halløj, her kommer jeg. Nej. Jeg har fundet en gammel sko, den vil jeg give til prinsen. Helt ærligt, Klausine. Nå, lad os bare håbe, vi ikke møder hende igen, før vi er ved slottet. Halløj, her kommer jeg. Jeg har fundet pluder. Hvad? Helt ærligt, det er sidste gang, vi skal møde hende. Halløj, her kommer jeg. Se hvad jeg har fundet, en død krage. Den vil jeg give til prinsen. Helt ærligt, Klausine. Nå, nu er vi endelig ved slottet. Jeg har seriøst ikke brug for at tale med dig, før jeg skal ind og vise, hvad jeg kan til prinsen. Farvel. Halløj, her kommer jeg. Jeg kan lægge make-up med lukkede øjne. Ej, du kan altså ikke stamme, når du er inde ved mig. Farvel. Jeg kan flytte. Farvel. Du er ikke. Halløj, her kommer jeg. Jeg har taget gaver med til dig. Du kan tale. Du skal være min kone. Kom her. Skal vi danse? Okay.